Velkommen til Anders og Anders podcast afsnit nummer 54. Som er lige så mange år, som jeg er. Ja, tillykke med det. Tak, men altså, det har jo været noget stykke tid. Men jeg tænker bare, vi har lavet en podcast for hver mine leveår. Ja, det er faktisk, det er, skal vi så stoppe nu, eller fortsætter vi? Fortsætter. Ja, det er, fordi så længe vi laver podcast, så får jeg flere år i banken. Ja, præcis. Og hvis vi laver 120, ja. Så bliver du 120. 150, sidder... så bliver du ligesom Ben Fabricius Bjerre. Han er mere. Han er det 250, ikke? 250 han er ved at være efterhånden. Det er dejlige menneske. Ja. Jeg synes, at de sagde noget groft i fjernsynet. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Men det var om Lise Nørgaard. Nå, hvad var det? Det også var det i radioen. Nå. Det var noget med, at man blev nervøs, når hunden faldt og fik hofteskredet. Så tænkte man, så fik hun en infektion. Fordi hun, altså underforstået, er sindssygt gammel. Var det en læge, der sagde det? Nej, eller var det, bare det var en sladjournalist. Det var en sladjournalist. Ja. Jeg tror, det var en sladjournalist. Nå, okay. Fordi at... Jeg tror faktisk, det var det, vi taler om. Der er jo det program, der hedder... Er der en læge til stede på TV2? Det kender jeg ikke. Det skal du se. Det er jo et program, hvor der er to hold. Det ene hold er læger, og det andet hold er almindelige mennesker. Så kommer der en patient ind i midten, der har en rigtig lidelse. Det er ikke rigtigt. Og så må de stille spørgsmål i, tror det er 60 sekunder indtil. Så kan de google ud fra det lægen. Jeg har, det klør voldsomt i tidskolen, eller bag i, eller et eller andet, hvad figuranten skal også, der er patienten. Mine fingre faldet af. Præcis. Og så skal de stå med byggeklodser, ja. Og så skal de stå og gætte. Astma, astma, ja, han har astma, han har astma. Så vinder de så et pointholdet. Så dem, der ikke er... Dem, der ikke er fagfolk, lægmand, eller hvad siger man? Det er lægmand. Ja, almindelige mennesker. Lægmand. De har mulighed for at google sygdommen. Det er det hele går ud på. Kan du... Find ud af, hvilken sygdom du har. Hvad fejler du på nettet ved at google selv, så du ikke har brug for lægerne mere? Og så er der et lægehold på den anden side. Hans Pilgaard står i midten af vært, og så klapper man lystigt af folk, der har diabetes 1. Det er... Hold kæft, hvor er det flot. Det er, altså, man... det er et af de programmer, hvor man tænker, hvorfor fandt man ikke selv på det? Men er der smitsomme sygdomme? Jeg har ikke set hele programmet, lad mig bare være ærlig. Okay. Jeg så brudstykker af det. Er det forkert at tale om sygdomme nu? Klokken er lige nu 10:18. Vi optager torsdag den 15. februar. Det er et dejligt afsnit nummer 55. Er det 55 nu? Det er sgu 55, er det ikke det? Er det ikke nummer 55, vi laver? Jo, det er nummer 55. Så er det ikke mig. Klokken er 10:18. Nå, det er også det, jeg blev forvirret af, men så var det her begyndt at ramble om det der sygdomsprogram. Klokken er 10:18. Og lige nu, for få minutter siden, der har Hans Kongelige Højhed Prins Henriks korpus. Jordiske rester. Jordiske rester. Forladt Frederiksborg Slots. På den sidste rejse. I den sidste rejse i en rustvogn, og er nu på vej med politisk korte fra Frederiksborg til Amalienborg. Ja. Nej, Christiansborg. Christiansborg, ja. Christiansborg. Hvor han skal ligge på ikke lige det parat. Nej. For det sagde Mogens Rubenstein i går ved en fejl. Nå. Det er noget andet. Fordi kisten er lukket. Ja. Og lige nu, der som du kan høre her, kan jeg lytte og se, kan jeg se her, på blogbuster.dk/Anders, at kortesien består af rustvognen. En kalder man det en rustvogn, når det er prinsen? Hvad vil du ellers kalde livvogn? Jeg synes, det er livvogn er mere ad. En rustvogn? Jeg vil sige rustvogn, det er det, man siger. Det er en Volvo? Ja, og det er den gamle Volvo. Ja, men jeg kan godt lide den gamle Volvo rustvogn. Det kan jeg også godt, men der er altså... Og det, jeg kan sige, at jeg har fået en ny bil siden sidst. Har du det? Ja. Der er også gået en uge, jo. Fået er for meget sagt. Nej, altså ikke siden vi snakkede sammen sidst. Nå, jeg okay. Har købt en ny bil. Jeg har sgu købt en bil. Købt? Du har leaset, ikke? Jeg er blevet køber af en bil. Jeg har købt. Først ejer du en lejlighed, nu ejer du en bil. Nordea Finans ejer største part af bilen, okay. Vil jeg sige. Ikke? Men jeg har købt en Volvo S90. En superbil. Fantastisk bil. Alt det kan vi tale om på et andet tidspunkt. Ja. Men det, der var lidt... det var, da en dag kom og kørte op på Tagensvej, og så skulle ud af Tomsgårdsvej. Så kommer der min bil, kan man sige, fuldstændig med en til næsten... Altså min model... Ja. S90, så han lavede op til en rustvogn. Og det var det sådan lidt, det kunne I sgu godt have ventet med. Det kunne I godt have ventet med. Altså på den måde, du bliver misundelig på, at du ikke havde en rustvogn? Nej, eller du jeg synes, det var sådan at, lidt for meget lejt lige, du ved, de der gamle biler, de har. Og så sådan lidt, nej, men jeg ved det ikke. Det er bare lidt underligt at se sådan en bil bygget om til sådan noget. Jeg har haft en rustvogn en sommer. Det var en vidunderlig vogn. Hvad var det for en? Det var en Cadillac. Nå, ej, okay. Det er sådan en, hvis Presley her var blevet kørt. Nej, det var nogle rockere, der havde ejet den. Bullshit. Jeg ved det faktisk ikke. Det kan det sagtens være. Nej. Det var vidunderligt. Øret, må jeg sige noget? Læs den bog. Bullshit-bogen. Nå, sidespor. Ja. Nå, Prins Henrik er lige nu på vej ud igennem... de tager Hillerødvejen, ikke motorvejen, men... Jo, de tager motorvejen lige om lidt. De er på vej ud. Nej, de tager motorvejen. Motorvejen.
Hvor ved du alt det fra? For jeg har læst det inde på Politikens hjemmeside. Så kommer de ind af Lyngbyvej. Mm-hmm. Bum, Vimhus runddel. Nanok, du ved, værtshuset. Ja, værtshuset her. Og så videre ind, og så ned ad Øster. Det er Kose-butikken. Præcis, ja, det er korrekt. Og ja, også i øvrigt Retsforbundet. Retsforbundet, ja. Ligger der til venstre, lige en sidste hilden til dem. Lige selvtanken. Ja. Og så har vi jo så det spændende øjeblik, hvor vi drejer til venstre ned Østerlæ og kører. Og det synes jeg, at jeg bliver sgu forbi mig. Det er jo der, du bor. Ja. Men de kører jo ret beset også forbi mig, fordi... Ja, jamen, de har jo valgt. Så kører jeg de tror op ikke, det er derfor. Udelukkende derfor, så kører de har valgt den rute, men jeg tror da nok. Så kører de over Triangen. Ja, det gør de. Så kører de op ad Østermogade. Man skal selvfølgelig være lokalkendt i København for at vide. Man kan gå ind på en krakskort, så kan man finde ud af, at vi bevæger os i alt fra side 147. Hvad er det oppe i Fredensborg? Kondo, hvad er det oppe i Fredensborg? Krakskort-koordinaterne? Ikke postnummer. Det er ikke postnummeret, det er på krakskortet. Hvad side? På krakskortet. 117 er Virum. Den ligger omkring 107. Men også hvis var Fredensborg en del af krakskortet, altså Storkøbenhavn dengang? Ja, fordi de begyndte at tage provinsbyer med på et tidspunkt. Modtaget. Hvor om alting er, de kommer i hvert fald... Der, hvor de kommer ind på det rigtige krakskort, det er ved Vibenhus. Præcis. Flump. Ja, måske allerede ude. Lad os bare være lige ved det om. Hvis de ryger ned i den nye omfartsvej, så ryger de ned, ned til Svanemølværket. Så de er jo meget hurtigere inde. Ja, hvis det er en rustvognschauffør, der ikke har... Altså, den er jo kommet her for nylig, ikke? Og han er vant til at ligge i venstre bane, fordi han er langsom, ikke? Mm-hmm. Eller højre, højre ben, ja. Bum, så ryger han ned til Svanemølværket. Så tager han den nye vej. Det er et reelt risiko. Så kommer han jo ikke forbi os. Nej, stop, der er politiskort. De kender sådan noget. Det, der sker lige nu, det er ifølge, det er, at hans kongelige højhed, der kører prins Henrik, altså kører store ikke? Krone. Krone 1, krone 2. Ja. Kører der, så vidt jeg kan se, en PT-bil, en indsatsledervogn. En MC, så kører der en Fiat Punto. Ja, og det ved jeg. En Citroën Berlingo Citigo, eller hvad den hedder. Og så er der en, der prøver at overhale. Det synes jeg måske er præcis. Og så var der buslinje. Jeg ved ikke lige, hvilken buslinje det var. Det var 160'erne. En buslinje, som en HT-bus. Det havde jeg ikke HT længere, vel? Men... Den er holdt ind. Det er en Movia. Ja, det var, fordi der var stopsted, tror jeg. Der står også en ældre dame. Ja. Og jeg tænkte... Eller jeg tænkte ikke en pind, Anders. Det var faktisk dig, der tænkte, der foreslog... Skulle vi ikke tage om op? Vi skulle tage op og give prins Henrik et sidste himmelkys. Ja, det synes jeg er en god idé. Også vi sidder jo her lidt længere nede på Østerbro. Han kommer ikke her forbi Anders Anders studierne. Nej. Men der er jo ikke langt derop. Han kommer ikke forbi Joints. Hvem mindre er Morten og Kondo har et eller andet, der gør, at... Jamen, Kondos far har jo serveret. Talrige gange. Jeg skal stå kistevagt. Kondos far, får jeg nu at vide, skal stå kistevagt. Nej! Det er da totalt breaking nyt for nye lyttere af Anders og Anders podcast. Så kan vi fortælle, velkommen. At Niels Kondo er vores betroede medarbejder i det store videoimperium. Han er faktisk videochef. Det er han. Han er videoproducer, executive producer, ja, assistant producer. Og også producer. Den eneste Asian Dane, vi har ansat. Asian Dane, men det er fordi, vi godt vil have diversitet. Ja. For, altså, og så har vi Henning også selvfølgelig, som er hvad Asian han? Dane nummer to, ikke? Jeg er Dane in Asia. Altså. Ja, nej, det er Latinoen, ja. Altså, det var spanske islet, det er Henning. Det er Latinoen, ja. Men hvorom alting er, ja. Niels Kondos far tiden, det løber, altså, var chefkok i det danske kongehus i 25 år. Var det sådan, det var, Kondo? 25 år. 24 år? Ja, han gik lige før uret. Og hvad betyder det så? Kan man høre Kondo? Fordi Kondo, hvad betyder det så rent praktisk? Altså, ja, æresvagt. At du siger, at din far skal stå kistevagt? Men det er sådan, at eks-ansatte i kongehuset, som har stået tjeneste ved Henri, skal åbenbart stå kistevagt. Som den sidste homage? Ja, det sidste respekt, om jeg ved. At det ved du, hvornår han skal stå der? Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nå. Skal vi ringe til ham? Jamen, det, er der jamen, skulle, ja. Det kan vi godt gøre senere, fordi... men det er da egentlig meget spændende, at han skal det. Det er meget spændende. Eller, jeg ved ikke, om det er. Det bliver nok en lang dag. Ved du, hvor lang vagten er? Kommer på mange dage. Svar skyldig. Det ved jeg virkelig. Måske er det jo, hvis der er rigtig mange. 10 minutter. Nå, nej, men de er jo åben. Man kan jo komme ind på Christiansborg. Du kan ikke komme ind midt om natten. Nej, men der er åben. Jeg mener bare, lad os sige, det er åben mellem 7 og 15, for eksempel. Det er ikke meget. Nej, det er sådan, det kommunalt jo, eller det er offentligt. Så det er åben mellem 7 og 15. Det svært. Kan ikke ringe. Så lukker vi. Mellem 7 og 15, så skal han skal vel ikke stå alle timerne der? Det jamen, der er vel også en kistevagt selv, når der ikke er folk derinde. Jeg tror, man har en stående. Nå, okay. Og man må sige noget, det er da egentlig meget smukt. Jamen, det har jeg da også. Har det vil jeg da godt indrømme. Det håber jeg da også lidt, når jeg skal herfra, at der står nogen så i min står kiste. Står jeg ved kisten? Ja, bare en døgn. Må jeg få dagvagten? Jeg bliver bare så træt. Jeg bliver så træt i min ben med aftenen. Så skal Henning stå der om natten. Så det er Henning. Henning, tager du det? Der er Henning alligevel vågen.
Hvad hedder det? Så kan du sidder ikke, du kan ikke være på nettet eller sådan noget. Man står og kistevagt. Jeg sidder bare og mindes dig. Ja. Nå, det vil jeg gerne. Ja. Eller står, ikke? Du sidder ikke og mindes. Jeg har ikke hørt om den siddende kiste. Der står du altså, far. Henning. Ej, det glæder jeg mig allerede lidt til. Nej, men skulle vi tage hen og se dem? Hvad siger I? Skal vi hele stikket? Men prøv at høre. De er ikke noget motorvejen endnu. Nej, det er faktisk rigtigt. Men er du nogensinde mødt prins Henrik? Ja, det har jeg. Jeg har mødt prins Henrik mange gange. Og jeg ved godt, at i alle TV-programmer og radioprogrammer, om man har set og hørt osv., der er det sådan et, der har alle mødt prins Henrik, alle og har kun gode historier at fortælle. Ja. Jeg har desværre aldrig nogensinde mødt ham. Har du ikke mødt prins Henrik? Jeg har aldrig mødt ham. Jeg har set ham i Leve Leve i London til OL i gang, hvor han stod derovre, Morten Ræsen interviewede ham. Oh. Jeg har ikke interviewet ham. Det er også underordnet. Men jeg tror, han virkede. Altså, jeg har aldrig haft et stort forhold til ham, så jeg kan ikke sidde og sige, at folk er hyggeligere nu, fordi nu kan de elske de ham, og for to år siden havde de ham, eller de skæmte. Jeg har altså aldrig mødt nogen i alle mine 54 år, som ikke kunne lide prins Henrik. Nej. Aldrig nogensinde. Og jeg endda arbejdede 8 år på Ekstra Bladet. Men han kunne sgu godt lide ham. Nå, okay. Og det er også lige meget. Hvad hedder det? Nå, men der er mange, der har lavet fis med ham, ikke? Jo. Og der er også mange, der har skrevet noget med, han ikke skulle have nogle penge, tror jeg. Men jeg tror mere, det var noget med dronningen, ikke skulle have nogle penge. Altså, det var, jeg ved det ikke. Nå. Men jeg har virkelig aldrig mødt nogen, der sagde, prins Henrik, han er en hængerøv. Nej. Men jeg har aldrig mødt ham. Jeg har ikke noget større, noget, altså jeg har intet forhold til prins Henrik. Andet end at, når jeg ser billeder af prins Henrik som ung, ikke? Og kæft, hvor var han en flot fyr. Og han var, altså, han lignede en, vil man sige, charmeur. Jeg ved ikke, om man siger det på fransk. Jeg tror, han er en charmeur. En sindssygt flot mand. Og når man, nu har alle de billeder, der har været, efter han gik bort, så tænker man bare, så blev jeg sådan lidt sørmodig, jeg tænkte. Så gik vi, fruen og jeg, over, jeg ved godt, det overhovedet ikke giver nogen mening, det jeg sidder og siger, ikke? Men der er ikke hovedet hale i det i hvert fald. Men så gik fruen og jeg over Amalienborg Slotsplads her i fredags. Og der var han jo, der lå han på hospitalet, der lige over på hospitalet. Men så da vi går over Slotspladsen, der er helt mørkt. Der er det eneste sted, hvor der er lys, det er oppe i lejlighed i Kronprins Frederiks Palæ der, ikke? Der, ja, de bor. To vinduer, der var lys i, og ellers var der bare helt mørkt. Og så blev jeg sådan lidt sørmodig, så tænkte jeg, og ikke så meget, fordi det var prins Henrik. Det er jo, der har glemt at slukke lyset. Ja, alt det strøm fra nej, så tænkte jeg, du ved, så fik jeg også den, at det er jo nogens farfar, og nogens mand, og nogens far, og alt det der, som dør. Og så bliver jeg sådan lidt, det bliver man sådan lidt ked af, hver gang det sker, ikke? Kan du følge mig? Jo, jeg følger dig. Men nu er det bare ham. Bare, nu er det ham. Og så skal han jo bare have sådan en stille begravelse, kan jeg forstå. Hvis det her, det er en stille begravelse, så vil jeg sige, god fornøjelse til den dag. Og mange, mange år, det skete sent, hvor hendes majestæts stiller træsk. Ja. Jeg tabte mit hjerte for vores prins Henrik. En gang vi lavede noget cirkus nede i Svendborg, mig og Søren Østergaard. Ja. Og så lå kongeskibet i Svendborg på et eller andet togt, ikke? Og så kom den der chalup. Der er altid en chalup. Selvfølgelig, altid en chalup. Og så kom prins Henrik i sådan en chalup, i sådan en hvid uniform, han lignede. Han var charmeur. Og så kom han sejlende, og det fede var, at han sejlede ind til sådan en strand, der hedder, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den ligger lige, lige nord for Svendborg by. Svendborg Stranden kalder vi den. Det kalder vi den. Og så lå der jo folk og solede, ikke? Fordi det var sommer. Og så var der sådan en lille bitte badebro, så lagde chalupen til ved badebroen, hvor der sådan lå folk på håndklæder. Og så steg prins Henrik fra bord i sit kaptajnsuniform. Nej. Admiralsuniform, ikke? Og så gik han sådan lige skråt hen over nogle af dem, der lå og solede. Og så op ad stranden og op og gik i cirkus. Nej. Det var så sejt. Nej. Og samme tur tilbage? Samme tur tilbage. Nej. Så har han lige sagt til Margrethe, jeg tager chalupen. Jeg kommer hjem efter cirkus. Er chalup 1 ledig? Ja, chalup 1 er ledig. Altid ledig. Jeg kan ikke overgå historien, men det har intet med det kongelige eller noget som helst at gøre. Rolling Stones spiller i Horsens. Så er der en af de der multimillionære milliardærer, som var med til at opfinde Excel-arket, eller hvad ved jeg. Nogle af det er ham der, der sejler rundt med den der båd, der hedder Skat hvert år i det danske farvand. Ja. Det var vist ikke ham. Rolling Stones spiller i Horsens. Han har den her båd. En tilsvarende bulgarsk type, der har opfundet Word Perfect, eller et eller andet, ikke? Jeg har opfundet Word Perfect. Ja, tak. Jeg har opfundet alfabetet. Jeg er meget rig og solgt min Microsoft. Det er mig, der har opfundet strøm. Hvor med alting er, han sejler, hans båd er for stor, eller jagten er alt for stor til at kunne gå ind i Horsens havn. Han skulle have en chalup. Nej, nu skal du høre. Nå? Den stikker for dybt, som man siger. Så køber han Kolding. Nej, så ligger han til ude ved, lidt uden for Horsens havn. Sætter sig ind i sin helikopter, brrr, og flyver og lander om backstage.
går jeg ud og ser koncerten, flyver tilbage igen, efter scene med Keith Richards og en mere fra bandet, der holdt efterfest på båden. Sej. Det kræftede mig arrogant. Han havde dog ikke admiraltøj på. Nej. Det, jeg hører nu, det er Stephanie Suryk, der interviewer et barn op ved Fredensborg Slot på DR1. Men hvis vi skal op... Hey, hov, nu er de sgu på motorvejen. Ja, det er det. Og hvis vi skal op og sige farvel, fordi at vi befinder os jo altså på Indre Østerbro i Anders og Anders studie 17. Og så kører vi sgu lige op. Skal vi ikke gøre det? Jo, det gør vi. Vi kommer tilbage. Ja, vi kommer tilbage. Tak. Så er vi altså ude. Nej, hvor spændende. Vi skal til venstre, jeg holder herovre. Ja. Nå, hvor langt? What? Hvad er det der? Det er modsat retning. Men prøv at se, at de spærrede motorvejen af. Og der kører en der en Porsche. Og der kan vi lige sige til dem, der ikke kan se feedet nu her direkte, mens vi ser det. Det er, at der kører næsten ingen biler foran den kongelige kortege. Der var selvfølgelig en Porsche, og jeg kan sige, de er lige kørt forbi Sandbjerg afkørslen. Så det er derfor, det giver selv. Men se, der er, de spærrer hele motorvejen, hvilket er helt fair. Men der er 5, 6, 7, 8 lastbiler, BT, ikke? Som bare ligger og propper til. Det der, ikke? Mm. Det er decideret perfekt, for det er den, i ordets bedste forstand, den sidste rejse. Ja. Det er simpelthen, det er også jeg gør lige opmærksom på, hvad der er, der sker. Det er, at jeg skal herind, ja, og hvor at, jeg skal sige farvel, og folk kan komme og sige farvel til mig. Er det ikke genialt? Ej, det er altså en god idé. Og så ligesom få stoppet alt trafik på Lyngbyvejen. Og det er en seriøs. Helt til Motorvejen. Og det er... Det er jo altså også en seriøs prop, de får lavet, der nok skal tage det meste af dagen og få løst op. Jeg tror godt, vi kan regne med trafikradioen lige nu er... Her er P4 Trafik. Det, der sker nu, det er, at... Ej, skal jeg lige stille den over på DR her engang? Jamen, ja. Ja, så altså bare på radio, men jeg gad bare godt, at hvis det nu var, at de kom med en trafikmelding. Hende fra DR siger, at der er både danskere og turister og alle mulige mennesker. Nej! Altså, og der er meget højtideligt. Nå, for svært. Og alle venter på... at prinsen kommer hjem til Amalienborg. Det er Amalienborg, Anders. Lige at sige, hvor den begynder at pipe lige om lidt. Motorvejen er ryddet foran. Det her er jo gammel nyhed, når du, kære lytter, sidder og hører det her mandag måske, eller... Tæster eller en gang i 2019, eller et eller andet, ikke? 2019. Ja. Men det vil stadig være en historisk dag. Hvor skal vi køre hen op på Østerbrogade, Anders? Du skal tage hen ved der, hvor du bor, og så går vi over på den anden side af vejen. Der må være en parkeringsplads hjemme ved dig, ikke? Skal vi bare lige have hende der Eurowoman Pels? Hvorfor står hun ikke langs ruten? Jamen, hun hører også musik, hende der. Ja. Så er vi nu, kære lytter, på det, der hedder Strandboulevarden. Ja. Skal jeg tage lyden af det her, for at den ikke... Okay. Hvad sagde de før, Anders? Hvad var det, du sagde? At der både var danskere, turister og andre mennesker. Nej, for søren. Og hvor langt er de nu? De er stadig motorvejen, så vidt jeg kan se, at de er nået til noget... Men de er nok forbi Nærum. Er de ikke forbi Suttepladsen der? Hvad hedder den? Hedder det ikke Lærkereden? Jeg tror ikke, den hedder i dag. Nord- og Frihavnsgade kører vi på, men der er ingen kortege her. Men nu tænker jeg Lærkereden. Lærkereden? Nå, Storkereden. Ja. Nej, de er ikke forbi Storkereden. Det kan jeg ikke forestille mig. Nej. Men det er jo... Men de kører stadig... Altså, nu og det er med det her, nu går den i 4 baner, og den er stadig 3 baner. Okay. Så vi er ikke nået til der, hvor den fletter ud endnu. Men det har jo intet med Cortesien at gøre overhovedet. Men, nej, men med Storkereden, der er rigtig mange biler, der lige parkerer deroppe. Nå. Og de parkerer langt. Det er især mange mænd, der parkerer deroppe. Ja, de parkerer også langt væk fra Storkereden. Ja, præcis. Hvorfor var det egentlig, at jeg tog den her vej? Det var for at få den pæne vej. Ja, det var noget af Frihavnsgade, men vi kører jo ikke Cortesien. Vi skal jo bare hurtigt frem. Jamen, det er da også godt tænkt. Vi kan godt blive siddende i bilen, indtil de nærmer sig, ikke? Jo, men altså, jeg ved jo ikke, om PET står heroppe ved Irma, så kører jeg ind ved Irma i Vildmosgade og parkerer, ikke? Kører ind i Vildmosgade og parkerer. Så tager vi den her ned, snigeren bagom. Skal vi lige tage den op? Hun nævnte ordet Østerbro, men det er bare, fordi du var... Men jeg tror ikke, skal han til Amalienborg nu, jo, Anders? Jo, det siger de i Danmark. Jamen, er det ikke bare, fordi han skal forbi Amalienborg, og så skal han over på Christiansborg? Nej, for han skal jo først... Altså, det er også bare lige, fordi han kan sige farvel til Amalienborg. Er det ikke sådan noget? Hun siger, at den skal til Amalienborg. Jamen, Tine Götze, hun siger så mange ting. Jamen, Kåre er der også. Ja. Gud, nu kom vi forbi min søns børnehave. Og så gør det. Skal vi nu hente ham? Ja, sidst vi snakkede sammen, gik han på efterskolen. det går lidt... Nå, nej, undskyld, det er sgu ikke Storm, selvfølgelig. Det er stærk. Men han er også på biblioteket. Jamen, jeg glemmer jo hele tiden.
Alle de børn. Jamen, jeg ved. Det er her, der, hvis du havde en elbil, kunne du bare holde her. Ja, men der holder der sørge med en benzinballingo. Nej, hvor sjovt. Men Anders, der vil jeg så lige sige... Hvem er det nu fra? Nu kører vi ind igennem sige, en lille gade, hvor der er elpladser. Det er Københavns Kommune, der holder der. Du bor 700 meter herfra, men ofte parkerer du her. Nej, shit, det er en elbil. Undskyld. Ofte parkerer du herover i mit kvarter. Ja. Der er, du, er det lidt småt beskåret med elpladser? Der er ikke så mange elpladser, der hvor jeg bor. Gud, nu er vi altså i hjertet Østerbro. Ja, det er vi nemlig. Og nu ser vi, der er helt sikkert ikke plads derinde, hvor jeg bor. Men, det er en lækker bil, du har fået. Tak skal du have. Det er det, jeg siger, det er en Volvo S90, du. Du kan holde lige her. Nej, det må jeg ikke. Jo, jo det må jeg godt. Det må jeg sgu godt. Den skal du da tage. Skal jeg da tage? Skal du får den ikke bedre end det på det her tidspunkt. Og vi ser lige, om der er en gave. Gave. Jeg har en parkeringsgave herovre i min gade. Det er der nok ikke. Er der nogen der? Nej, der er ingen skid. Nej. Det bliver vi musen. Nu er prinsen på vej forbi Jægersborg. Okay, okay. Hvis vi ikke stress. Men det er jo også, det tager prøves, vi faktisk er stress. Flyt dig. Kan du komme væk? Hun skal ind her. Ej, nu bliver jeg stresset. Men hvorfor havde vi havde en plads? Det godt. Jeg ved det godt, Anders. Jeg ved det godt, men jeg panikkede. Vi havde en plads. Jeg panikkede. Fordi du blev grådig. Hvad skal vi nu til Valby? Nej, men jeg har fucket op. Fuck. Der er jo ingen pladser her. Kortesien nærmer sig. Kom ind der. Der kan vi ikke være. Det er også meget. Nej, Anders, der kan vi ikke være. Og vi må ikke køre til venstre hernede. Og her er der Holstensgade. Undskyld. Men alle panser er væk i øjeblikket. Ja, det er faktisk rigtigt. Men jeg har ikke et klip i kortet. Jeg vil ikke have flere. Ej, men der er ingen panser om Østerbro lige nu. Altså, vi dækker prinsen. Det bedste vi dækker prinsen. Vi alle væk. Tror du, der er parkeringsvagter? Det er lige deroppe, Anders. Ja, det her er jo faktisk... Jeg så det ikke. Nej. Så? Sådan, så er det ærligt. Så er den ligesom skal være. Øpsen. Det her er også et af de mere hestblæsende afsnit. Ja, det er det. Så. Sådan. Så tager vi det plads, vi først så. Ja. Og skal vi, så skal vi op og stå, ikke? Eller skal vi ud og fryse nu, eller skal vi... Ja, altså, hvor langt er de? Vi er stadig på motorvejen. Det rykker så stort set ikke ud af stedet. Altså, jeg synes da godt, vi kunne gå op. Lad os nu se også, om der er andre af Østerbro-borgerne, som... Ja, det har du ret i. Vi går op og løjer den sidste tur til... Men har alle på holdet godt med tøj på? Henning, er du okay? Har du godt med tøj på? Jeg er blevet klikket. Er du okay? Ja. Kasper, er du okay? Mm, jeg er okay. Og så, ja, så er vi klar. Kondo, han er meget modlagt. Anders, du skal klar. Det, der hedder... The Eagle is out of et eller andet. Vi er jo, så er vi jo et soft target nu. Nå, i forhold til... Vi plejer at være i sikkert studie. Nej, det er ikke men ved du, jeg har også prøvet at sidde her i Volvoen, ikke, på gangen, og troede, jeg var sådan et kongehus-agtig chauffør. Ja. Ja, vi skal ud af den. Ja, det er en lækker bil. Ja, tak skal du have. Jeg vil gerne køre dig tilbage. Det er skønt, hvor. Der. Også en meget lang bil. Jeg ved, der er langt, når den er 4,90 meter, og det er måske lidt unødvendigt, når man bor i København. Skal vi gå op her? Nu er vi på dit tøf. Skal vi, ja, vi skal op i gå op i Vildmosegade? Kondo, hvordan har du det egentlig med, at vi taler om... altså, det er din fars arbejdsgiver. Jeg håber, det skal lige siges, og nu er det ikke for at disclaime eller noget som helst. Nej. Jeg håber ikke, der er nogen, der tror, at vi gør bare det her, fordi det er jo rigtig sjov og ironi og satire. Nej. Det er... pas på, Kondo. Det er jo... det er jo helt oprigtigt... at man lige siger adjø. Ja. Til ham, ikke? Absolut. Jeg tror da heller ikke. Det skulle da lige være kulturministeren. Vi kan gå op igennem min gade, fordi prøv at se her. Ja. Der er allerede samlet masser af mennesker der. Og så kan vi også gå forbi Danmarks dyreste dyrlæge. Nå, det er her i ABC-gaden. Ja, jeg ved. Men de, så får man smertestillende piller. Til voksne, altså sådan noget ketaminer? Nej, det er til hunden. Nå, fordi hvis hun har hestepiller, ikke? Jeg er sikker på, det kunne godt være, at de skulle kigge forbi. Jamen, det kunne godt gøre. Jeg er sikker på, det er en super god dyrlæge. Ja. Se, der er altså rimelig stor opstilling på Østerbrogade allerede. Jamen, det er der altid på det her tidspunkt. Ja. Det er nogle af vores kvarters ældre, der ikke kan finde hjem. Men det er jo bare fordi, at de er ude og se skraldemanden komme og tømme containerne. Det er vidunderligt. Jeg holder meget skraldemand. Det kan jeg gøre også. Og det er vigtigt at sige. Bare ikke dem, der kommer 05:30. Jamen, dem kan jeg også lide. Det kunne du også lide. Bare lige komme hjem hos mig. Ja, præcis. Okay, nu nærmer vi os altså udflætningen. Kan vi lige lave et hurtigt stop? Jeg skal lige... hvor er de nu? Altså, de er stadig motorvejen. De er ikke kørt på Lyngbyvej nu. Og det må de da være, hvis de lige har været ved Jægersborg. Næh. Jo. Det der, det er Lyngbyvejen, du. Er det? Ja, det er måske... Altså, Jægersborg, det er jo efter Lyngby, ikke?
Ja, men de sagde bare, at de kørte sådan forbi, ikke? Det er svært ved at sige, hvad det der er. Det her er da egentlig også. Ja, kære lytter, det der sker nu, det er, at dr.dk-nyhedsappen. Så. Ja, det kan ikke være dem jo, fordi så er det ikke live, det her. Gud, tænk, hvis det hele er fup. Det der er vel bare en almindelig udrykning. Ja, det var bare en politimand jo. Det var en kørsel 1 jo. Ja, det var en kørsel 1 jo. Hey. Men vi skal over. Okay, jeg er overrasket over, hvor mange mennesker, der er heroppe. Men jeg er overrasket over, hvor få der er på den her side. Kære lytter, lige nu befinder vi os på Østerbrogade. Ved Kop og Kande, og lige ved søerne faktisk. Ja. Og der altså, står det der hedder Sortdamsøens ende. Jeg tror godt. Pas på. Top service, APS. Jeg tror godt, jeg tør sige, at der er i hvert fald 100 mennesker på den anden side, over ved enden af søen. Ja, spørgsmålet er, kan vi tillade os at gå derover med os? Hvorfor skulle ikke gå det? Men jeg vil bare helst ikke virke andenmassen. Nej, men altså, det skal i hvert fald af. Jo, offentlig vej. Ja, jo. Bare hvis du ikke bliver kørt ned den taxa. Det ville være lidt ærgerligt. Det ville være meget ærgerligt. Så kom vi der. Så kan vi jo stille os herover. Skal vi jo lige gå lidt diskret. Kan man lige. Ja. Jeg har jo ellers skruet meget ned på mit cigaretforbrug. Men jeg havde tænkt, at jeg i ære for prins Henrik ville tænde mig et stykke tobak nu. Nu er de ved den der grimme lige ved. Nej, de er stadig i det smalle stykke, hvor motorvejen bliver så lykkelig. Nå, der hvor man kun må køre 90, det er hvor du må køre 80. Kun køre 60 nu. 60? Så der er en ETA her på cirka 12-15 minutter. 12-15 minutter. Nej, ikke mere 12 end 15, ikke? Ja. Nu kan jeg se, hvorfor der er så meget larm i min gård. Hvad er det? Det er naboen. Det er naboen derovre. De er ved at bygge op i naboen. Jamen, de er ved at bygge en tagterrasse. Og det sker ikke af håndværkerne. De er der kraftedeme kun i weekend. Du. Er det sort? Jeg ved det ikke, men jeg kan sige, at jeg kan høre mandskabsliften køre op. Gud! Klokken 7.15. Hver evig eneste lørdag og søndag. Skulle maratonsport ikke tage de der vimpler ind, mens prinsen kører forbi? Hvad er det for nogle vimpler? De der sorte vimpler derhenne. Bare de sorte, ikke? Ja, det er selvfølgelig ikke. Kære lytter. Havde du mødt ham flere gange på en tænder egentlig? Ja. Udover Svendborg, eller der mødte du ham jo. Var han så omme bagefter at sige tak for showet? Ja. Jeg lavede en social faux pas. Det er fransk, betyder noget, man ikke må gøre. Fordi at han var ude at se Peter som min forestilling, min storebror Peter. Ja, og på Bellevue. På Bellevue. Mm. Og så, bagefter stod han sammen i Skulpin, som ejer teateret. Direktøren der, ja. Direktøren der. Og så havde vi fået at vide, at vi skulle huske at sige pænt goddag, og det gjorde vi. Og så sagde jeg, om han skulle videre ud i byen, eller tog direkte hjem på slottet. Og så synes min bror, det var mega pinligt. Ej, og jeg synes, det virkede kæk. Nå. Og han sagde, at han regnede med at se hjem på slottet direkte. Du har også mødt dronningen flere gange, ikke? Ja, men ikke. Du har interviewet hende jo. Ja, men ikke. Jeg har mødt, og nu det er det jo ikke, fordi det er sådan en, hvilken kendt har du mødt? Velkommen til quizzen, hvilken kendt har du mødt? Ja. Jeg har mødt kronprinsen. Jeg har mødt hans kone, det har vi begge to sammen. Vi har lavet det der kronprinsparrets kulturpris to gange. De ringede ikke igen, da vi skulle til Aalborg, eller da de skulle til Australien. Okay. Så, hvad sker der? Er vi timet sådan her, der er helikopterlanding på rigets tag, samtidig med at prinsen... Ja, men det er den lille helikopter, kan man høre. Men ved du hvad, det der er den store helikopter. Nej, det er det ikke. Det kan jeg love dig for, det er. Det kan du høre, fordi så siger den dum, dum, dum. Det der er den lille orange. Så det er enten lægehelikopteren, eller er også det news? Det er selvfølgelig news-helikopteren. Det er jo news-helikopteren. Næ, og så har jeg mødt prins Joachim flere gange også. Alt sammen rare mennesker, søde mennesker, høflige mennesker. Jeg er enig. Det, der sker nu, kære lytter, det er at se. Man kan se alt det her på blogboster.dk. Klokken er nu 11.10.46. Hold op. Og det, der sker nu, det er, at man er ved at spærre gaden af, så man gør klar til quotation. Og lige nu kommer Kims Pølser altså kørende det er da op igennem Østerbrogade. Kims Pølser kommer simpelthen op igennem, og det er jo... det tager en time. Satans værk. Det er jo, at de der regler om, at pølsevognen altid skal hjem og sove om natten, at der ikke må blive stående på gaden. Alt respekt om Kim, vil jeg sige. Han står der og har ikke det nemme job lige nu. Men det er ikke Kim, der trækker den pølsevogn. Det er Kim. Bare være ærlig. Det tror jeg. Ja, det kunne da måske godt være. Hvor om alting er, jeg tror, at al den lyd, der er nu, og der kører Kim forbi. Kim og Kim. Men nu er vi altså tæt på. Jamen, der er Mitsubishi Outlander, en sjælden bil i Danmark. Så i dag er den.
Prøv at se, hvordan trafikken pakker til nu på ja, det her lille korte stykke. Folk skal væk, ikke? Fra Tiangen op mod Lille Triangel, kun på grund af Kims pølser, som altså har valgt at lægge sig ja. Ind på sporet, ikke? Hvor langt er han? Skal jeg kigge igen? Synes han ikke rigtig nogen. Imens du ser, hvor langt de nåede, ikke? På dem, ja. Så kan jeg sige, at dengang jeg mødte prins Joachim, en af de gange, jeg mødte prins Joachim, det var, jeg var vært på sådan noget, der hedder Top Gear Live, inde i, oh, ja. I Forum, med Jeremy Clarkson og James May. Så var jeg sådan den danske vært, jeg tror, vi lavede 6-7 shows, ikke? Ja. Og der ved det første show, der var prinsen til stede, fordi han kører, har jo det der Cortina Racing Team. Ja, ja, selvfølgelig. Og så sidder vi inde i sådan et green room, eller du ved, rummet, ja, backstage rummet, eller hvad man vil kalde det. Ja. Og der var der et kæmpe billede af, hvad hedder det, kronprinsen og kronprinsessen, som havde været inde til noget erhvervsmæssigt, eller et eller andet, der tidligere havde været i Forum, og der hang der sådan et billede, du ved, sådan en billedvæg af alle de... Og så kommer der en eller anden englænder ind og siger til Clarkson og May og jeg, prinsen vil gerne komme op og sige, de kongelige royale vil gerne komme op og sige tak for showet efterfølgende. Og så er de helt oppe at ringe, Clarkson og May. Det bliver så fedt og sådan noget. Er det den prins, der siger, nej altså, det er ikke the crown prince, det er bare, ikke bare, det er the prince. Ja. Og der var der en lille smule skuffelse at spore i deres øjne. Var det det? Ja, det var der. Men det er jo kun til, at de finder ud af, at præcis. Det er Racing Prince. Men da de så kom op, og det var det, der var ret interessant, synes jeg, ikke? Da de så kom op, det var, at de var meget, meget søde. Oscar Sisby var med også, og alle deres børn var med, og de to mekanikere, skorstøj medkører på holdet, var også med. Mm. Og så fik vi taget billeder, og jeg har aldrig følt mig så overflødig, som jeg var der. Lad mig sige det på den måde. Oh. Altså, jeg stod ved siden af børnene, og så lidt mere til venstre for mekanikerne, og faktisk helt ude. Og faktisk har jeg aldrig set billeder, om jeg nogensinde var med på det billede. For det var sådan lidt, hej, nu kommer prins Joachim, ja, ja, ja. Og hele Cortina-teamet op og skal hilse på dem fra Top Gear. Ja. Så var og du... jeg var jo egentlig ikke rigtig en af dem. Det var jeg dog. Det var du jo. 7x55 minutter, og hvor lang tid showet nu varede, ikke? Det var du jo. Men det var en spøjs oplevelse. Men også en rar oplevelse. Ja. Jeg har ikke engang billedet, det er lidt mærkeligt. Eller har jeg det? Nu er de altså på Lyngbyvejen. Kører forbi Hilti-bygningen. Og der vil jeg sige, at det er måske lidt sent, jeg siger det nu, og, ja. Og det her desværre ikke er live, forstået på den måde, at der kunne vi jo godt sige til bedemandschaufføren, at der oftest er en fotofælde ved broen, når jamen, man er indadgående, ingen... så er det broen efter IKEA. Det er der er 8 ud af 10 gange, man kører der, altid en fotovogn. Yes, enten yes. Indadgående eller udadgående. Så hold den på 90, men... eller hvis man har fartpilot i bilen eller fartbegrænser, hold den på 93. Gode nyhed er, at de undgik den nye udflætning, ja. Eller omkørsel. Det er faktisk rigtigt. Nu kører Cortesien altså ind mod Hans Knudsens plads. Vi er på vej forbi Ryparken næsten. Ja. Ryparken station, hvor jeg engang kom til at stå af med det sidste tog. Man kan med stor fordel, mens man lytter til det her Anders og Anders afsnit. Ja. Enten finde krakskortet frem og gemme Københavns og omegn. Jeg tror, det er krakskort fra 283 og fremad virker. Det bliver ikke bedre efter eller det. Man kan simpelthen inde på sin Momondo, eller hvad den hedder, løbe-app. Ja, tag en løbe. Gå ind og indtegne ruten, og så ved man fuldstændig, i real time, kan man sige, følge alt det, vi taler om. Ja, og så kommer, nu er de altså ved Hans Knudsens plads. Hans Knudsens plads. Der kan ikke gå mere end maks 5-7 minutter, der før kan ikke, det kan ikke sin rammer. Og nu får passere prinsen Nanok. Men ved du hvad, Anders? Hvis du lige kigger op en gang, væk fra appen, ikke? På det, ja, okay. Kigger op. Hvor mange mennesker der egentlig er. Ja, der er mange altså, mennesker. Der er på det her stykke her, der er virkelig mange mennesker. Og det er jo bare her. Hvad er der her? Der er måske... Der står et par hundrede mennesker. Prøv at kigge ned. Der står nogen ude på midterhælden også nu. Ja. Det er måske lidt mærkeligt, men det er jo... Nogle af de sidste tilkommende... Nej, men jeg mener, Kims pølser er væk. Meget prisværdigt. Kims pølser er væk. Og jeg tror, Passaten kommer høvlende igen. Patruljevognen. Og ja, et øjeblik for at rydde alt trafik. Nu bliver jeg jo lige lidt rørstrøm, fordi nu skal de lige om lidt køre forbi der, hvor jeg bor. Forbi der, hvor du bor. Jeg håber ikke, de kører ned af Olesvej, fordi den er blind jo, og det kører er helvede PT, kommer at få... PT. Ja, PT. PT i en Discovery. Talte det ned i sin... Reverve. Nå, det er dårligt, hvis de kører ned af selve Olesvej, fordi den er blind. Og så skal de vende ned ved... Nede ved Italiener og isbutikken. Ja. Og det er et helvede af trepunktsvendinger med sådan en cortege. Det er altså lige nødt til at tage handsker på. Må jeg filme det her på min egen Instagram også? Ja, det er jo meta. Det er PT der, der lige tænder deroppe. Det er, altså, det er sgu egentlig meget spændende. Det der sker er om 5 minutter, ikke? Og så har vi Falk også til stede. Det, der sker om 5 minutter, skal, skat, skulle jeg til at sige. Det er skat, det, der sker. Det er min kone, hun kommer kørende lige om lidt. Så ligger vi i Venstresving. Vi bor lige på den anden side af vejen.
Og nu det, kører vi, tager vi venstresvinget ned på Øster Allé. Det, der sker lige om lidt, det er, at Line, min kone, kommer hjem. Og så er hun helt rasende over, hun ikke kan finde parkeringsplads. Ja, og fordi der er så mange begynder at parallelparkere. Og bare parallelparkere med det hele, ikke? Så er den optimistisk af de gamle XC90 Volvo'er. Sådan en havde du mange på år, på et venstresving. Åh, der hun var altså en cyklist, der var ved at køre Kasper, vores fotograf, ned. Hun kunne ikke være mere ligeglad med prinsen. Nej, hun ringer. Hun har altså en aftale kl. 11 inde i byen, og sådan er det. Så er det ned foran langsiden med parken. Hvor der i aften jo er FC København eller Atletico Madrid. Ja, udsolgt. De er ikke kommet endnu. De spiller med Sørup ind i aften, jo. Alt det her er jo lidt underordnet, da, ja, er... da man kan sige, at afsnittet her først udkommer. Mandag den, hvad hedder det så? Det er så den 12. i dag. Nej, det er så den 15. i dag. Den 19. Så er det sådan, at mandag den 19. ikke? Så trækker vi nu så ud til gaden. Så trækker vi ud simpelthen på dette hellige øjeblik fra... Og så er vi helt stille, når prinsen om et øjeblik passerer, fordi nu... Det passerer faktisk der, hvor jeg bor. Er de ved trianglen nu? Ved Jens Bøfhus, som er lukket. Nu skal jeg altså passe på, at I ikke bliver kørt ned. Seriøst. Det er lidt spændende, men også et ret højstemt øjeblik. Jeg skal sgu have en telefon op. Prinsens rustvogn passerer nu parken. Hvor er min telefon? Nej, hvor er min telefon? Jeg har glemt den i bilen. Ej, jeg har lige haft den, ikke? Så, nu kommer de om lidt. Det er også egentlig sådan rent politi-infrastrukturelt, ikke? Mm. Så synes jeg, det er lidt... Der ligger stadig folk i venstresvingsbanen på triangen. De kommer altså til at, lige om et øjeblik at få halen på komedie. At man ikke har spærret gaden af endnu. Fordi lige nu, Anders, ikke? Der er der jo altså fuldstændig proppet med trafik op ved Rysgade, Østerbrogade. Og nu kommer Cortesien. Nu kommer Cortesien. Nej, det gør den altså ikke nu. Den er stadig på Øster Allé. Men mindre de siger, at den er forsinket. Altså, jeg vil sige, at der er forsinkelse, fordi jeg kan se dem nu. Okay. Det der, det er MC-betjente. Der er de. Det vil sige, prinsen har passeret trianglen. Anders, nu skal du have øjeblikket i virkeligheden, i stedet for via medier. Så er det af med hattene, folk. Og nogen, der har glemt at tage huren af. Anders, nu skal du bare mærke øjeblikket. Kære lytter, det der sker nu, det er, at Cartesian er MC'er, altså nu laver en form for spidsformation, og nu kommer hans kongelighed, prins Henrik. Hans kongelige højhed, undskyld, prins Henrik. Det var det. Det var det. Det gjorde de godt. Se det store opbrud nu på gaden. Kan du prøve at se nu? Så er folk, mylder de hjem igen. Vi skal da også se hjem igen, ikke? Så er det tilbage på arbejdet. Ja. Jeg så, jeg tror Frederik så os. Kronprinsen. Han kiggede efter os. Og det er ikke for at spille smart eller noget, men jeg kunne ligesom fornemme et nik. Det har nok været... Altså, det må også være vildt nok at sidde og se, hvor mange... Altså, det, vi snakker jo tusindvis af mennesker, der jo rent faktisk lige giver det sidste respekt. Altså, når det er ens far. Det kan godt være, at han også var prins og alt sådan noget andet, men vigtigst af alt var han jo far. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, jo. Jamen, det måtte sgu da din far gik bort, ikke? Ja. Skal jeg altså passe på, fordi nu bliver ramt lige om lidt. Der... Hvad hedder det? Det var så Lyngby Kirkegård, han... Ja. Eller Sorgfri Kirkegård, han endte på. Min far blev bisat... i kirken i Ølstykke, den som er valgt Ekstrabladets konkurrence som den største øjebæ. Det er rigtigt. I historien. Ja. Det er fandme gik under at være at nogle af de grimmeste bygningsværker, der overhovedet findes i landet. Ja, men det er sgu ikke din fars skyld. Nej. Og der, ja, men det er hårdt at skulle begrave sin far. Og det må være rart, at der er nogle andre, der også kondolerer, ikke? Jo, det tænker jeg. Seriøst, det må da være sådan en... Især også nu, når... Ja. Det er den kongelige familie. At se, at der er så stor opbakning. Jeg ved godt, det lyder helt Trine Larsen og billedbladsagtigt nu, men jeg bliver godt lidt carried away. Ja, men det gør mig. Jo, men det er også et flot kortege. Flot kortege. Det er det. Og som bilelsker kan man ikke andet også rent sådan nørdet. Ej, for store krone, ikke? Jo. Krone 1,
Kone 2. Og så også den X5'er. Men selvom tænk, det ikke er den nye. Det der, jeg tænker, det er ikke synd for børnene eller noget, men så Joachim og prinsesse Marie ja. Og deres børn lå jo i sæder i Kron 2. Ja. Der er dobbeltsæder. Ja. Bare dobbelt bagsæder, ikke? Ja, altså, det er en 7-mandsbil. Ja, og det må sgu være svært at være sådan teenagebørn eller små børn, og så skulle sige farvel til morfar på den måde der. Farfar, må det være farfar. Jeg tror, det er faktisk nemmere, når der ligesom er et helt land, der er med, fordi så er det sådan nemmere at forstå, måske. Men det kan da godt være. Ja, hvad ved jeg? Jamen, skal vi så køre tilbage? Vi kører tilbage. Kører tilbage. Men nu er der jo altså almindelig trafik, så nu er det med livet i hænderne. Ja, det er det nemlig. Prøv at høre, har du været på Juno? Nej, jeg har ikke været på Juno. Ved du, hvad Juno er? Jeg ved, det er et bageri, hvor som alle går på. Nu vil jeg... Prøv, det er Nissan Leaf. Det kan blive hvad som helst. Kære lytter, for folk, der ikke bor på Østerbro, ja. Som Anders og jeg og folk, vi gør, som ikke bor i København. Så er der sket det. Sket det mærkværdige, at nogen har åbnet bageri. Ja, og det er så et bageri, hvor at, der er alle kø ud foran. Der er simpelthen kø. Jeg ved ikke... Og jeg går ud for de bagerbrød. De bagerbrød derinde efter sine. Ja. Der er en gigantisk lang kø hver evig eneste dag. Ja, og fordi... så er der også sådan, så meget kø, at nogen ved, at når køen ikke er særlig lang, er det fordi, de ikke har mere. Ja. Og hvad er stuntet? Kan du fortælle mig det? Hvad er ideen med Juno? Jeg aner det ikke. Jeg ved, at min nabo han havde været henne i Juno, og han sagde, at det var fantastisk brød. Det er rent. Men det vil man jo altid sige, når man har stået 3 timer i kø for at få det. Ja, det er ligesom at stå hos slagteren og vente på flæskesteg dagen før jul, ikke? Åh, oh, ja. Yeah. Hvor man også tænker lidt, skulle jeg ikke bare købe den... De der glimrende dem på menu. Ja, ja, præcis, ikke? Nå, hvad hedder det... Ej, hvor er det flot hernede. Det ligner noget fra Paris her, hvor du bor. Det er rent Østerbro-agtigt, Anders, at man åbner et bageri, hvor folk de simpelthen står i kø. Det er fordi, han har været bager på Noma. Okay, den skal det her igen. Det er fordi, han har været... Juno-bageren. Ja, Juno. Prøv at bytte op på bogstaven på inden i Juno. Så står der Noma næsten. Der er sgu da ikke et nød i. Der er Nojo, ikke? Der er Nojo. Jamen, det er det her. Som så... jo René Redzepi, han jo havde i mange år. Juno-juma. Han var junior Noma. Det er det, der ligger i det ord. Præcis. Det er det, jeg læser. Kæft, det var en dårlig idé at køre herop, mand. Eller det var det overhovedet ikke, men det var koldt. Nå, det var koldt det. Sindssygt koldt, hva'? Der valgfarter folk simpelthen til sig, og de kan ikke blive med Østerbro spilt. Alle de fordomme, man måtte have om Østerbro, ikke? De er så meget til stede. Men skal vi køre ned, så vi kan få et brød? Jeg tænker lige, at vi skal køre forbi køen. Kun for, at det er første sidste gang, man overhovedet kommer forbi Juno-bageren. Det var også en film engang, kan du huske, den hedder Juno? Med hende der blev gravid. Med mindre at brødet er så fænomenalt. Bagværket er så fænomenalt. Man aldrig har smagt lige. Jamen det kan, hvor godt kan et brød være? Præcis. Og jeg har det personligt sådan, at min yndlingsbager, ikke? Ja. Det er sgu bære på også. Min yndlingsbager, det er Føtex. Det er Føtex-bæren. Men det er også mere fordi, jeg er jo til sådan noget bagværk, du ved. Fuck, det er godt. Skulle jeg lige have sat Volvo On Call-appen på? Nej, min yndlingsbager, kun til, at det er deroppe, ikke? Ja. Det er fordi, de laver de der kringler, de laver og sådan noget. Ja, bare så... Bære Bosse er også god, fordi han ikke... Godt gammelt bagværk. Han er ikke fittet med størrelsen. Nej, det er det. Nu skal du huske, at nu er politiet altså tilbage på vagten igen, ikke? Men Juno ligger i Aarhusgade, kan jeg huske. Ja. Jeg troede faktisk, den lå i Nord- og Frihjemsgade. Men det... Men den ligger hernede. Den ikke. Men, og så er tingen, så vidt jeg har forstået det... At så laver de en sms-kæde, en mail-kæde, et eller andet, så skriver de til folk, så er der varme kanelsnegle lige om lidt. Kom ned, og så står folk dernede i mødergrupper og i piratbukser med deres moderigtige babysam trolleys og står og venter på, at jeg står lige her i 6 timer og venter på et brød. Det er bare så dejligt. Men det kan være, jeg forstår godt, hvor godt kan det være, når nogen... Vi skal have et brød. Anders, vi er jo del af dem. Vi bor her. Ja, jamen, vi arbejder i mediebranchen og så videre. Jeg forstår godt, når nogle af de der... Du kan tale om parallelsamfund herude. Kæmpe kvejpander fra diverse partier, der snakker om at komme ud af Kendis ghetto og sådan noget, ikke? Jo, jo. Kartoffelrækken og så videre. Når man hører om en bager, hvor folk, voksne mennesker, og vi snakker voksne mennesker, formodentlig veluddannet, fået børn, altså, står i kø... For helt sikkert at give en overpris for en bolle, ikke? Det kan være, det er en fænomenal bolle. Så er verden kraft, der står den der ikke længere. Men det kan være, det er en fænomenal bolle. Ja. Det kan være, det er en bolle. Hvad er det bedste brød, du nogensinde har smagt i hele dit liv? Altså har du en erindring om en gang, du har spist noget brød, hvor du sagde, det her det er godt brød. For jeg har ikke. Jeg fik nogle boller i går.
aftens på arbejdet til aftensmad. Ja, okay. Men det er fordi, det lige skete. Sådan en surdejs, du ved. Den seneste bolle. Ja, den seneste bolle. Du har jo attention span på brød på omkring en halv døgn, ikke? Har du en erindring om brød? En brødoplevelse? Ja. Okay. Der er to historier, der relaterer sig dertil. Ja. Den i går. Altså, jeg har været på Noma og spist brød 2 gange. Ja. Jeg har ingen erindring om det brød. Men nu siger jeg, Søllerød Kro. Så, nu går der Østerbro med i den. Men Søllerød Kro, ikke? Ja, der har jeg så ikke været. Der har jeg aldrig været på Noma til gengæld. Men Søllerød Kro. Ja. Deres brød. Og så deres kernemælksmør. Åh. Fy for satan, det er godt, du. Oh. Det er sådan et lille aflangt brød, de har. Nej, nu kommer jeg at tanke om brødoplevelser. På Bornholm, ikke? I Vang. Mm. Der lå en restaurant, jeg ved ikke om den stadig ligger der, hvor der var en dame, som altid var lidt vred. Men hun lavede noget vanvittigt godt brød. Det var sort. Men det var ikke Leporten? Nej. Jo, det var Leport. Leport? Jo. Nå. Men jeg vil ikke stå i kø 3 timer for at få det. Nej, det er det. Men brødoplevelsen i går, Anders, ikke? Ja. Det var sådan lidt surdagsbrød, det der, du ved, det klæg, det der, du skriver for hinanden. Lidt sprød, ja. Men alligevel blød skorpe. Ja. Skåret over, perfekt størrelse. Mm. Tandsmør, masser af tandsmør. Ja. Og så bananer ovenpå, bananstykker. Det er min dessert, når vi optager natholdet sent og onsdag aften. Ja, jeg ved, banan? Ja. Bananer ovenpå tandsmør? Så. Hvad sker der nu? Det er bare VVS-formanden Holst Christiansen, der hører... Han er banket op på... Se så også igen. Altså, der kommer en rigtig Østerbro-dame gående ud på vejen med sin Christiania-cykel og 3 snotunger op i. Børnene har ben! Formod! Men de har sikkert allerede stress. Og så sidder de op i den kasse. Ja, mit... Se igen! Der er 2-3 Christiania-cykler der, hvor folk har børn i. Det er fyldt op med børn. Tag bussen, mand! Jamen, det er jo en eller anden form for daginstitution, Anders. De skal jo gøre det. Okay, det er selvfølgelig fair nok. Det er også derfor, der er 4 i 12. Bosse må jo have et helvede, på grund af Juno er åbent. De er længere løgn. Nu kører vi ned ad Aarhus Gade og fra Østerbrogade i København igen. Find krakskortet frem. Men pas på, der kommer altså hele dagplejen der. Vi bærer Bosse. Bærer byens bedste boller. Som er en af byens bedste bærer. Han havde slogan, der hedder bærer Bosse, bærer byens bedste boller. Det siger han da selv. Det er jo gammel dag. Ligger altså op i den ene ende, og så længere nede er djævlebæren åbnet. Ja. Juno. Hej, jeg bærer på Juno. Ej, der er også det kan jo være det fænomenale. Ja, det er jo klart, de er alle sammen nede og står i kø. Tror du også, bærer Bosses bærer står i kø nede hos Det tror jeg, du kan regne med. De er jo dernede, for, og så sælger de dem videre op hos Bosse. Men der er ikke kø, der står én tosse dernede. Jamen, så er det, fordi der er udsolgt. Det har jeg fået videre af min nabo. Faktisk min kone, der har fået det videre af min nabo. Har din kone været dernede? Nej, men hun fik det at vide af vores nabo. Så jeg vil bare ikke tage æren for oplysning. For den information. Forbi. Ej, der er kø. Islændercaféen spiller der kø. Ja. Nej, se en gang, Kasper. Der er... Hej. Hej. Vi står i kø for at spille en bolle. Det, ved du, det her? Det er sådan bærens supreme. Det er nemlig bærens supreme. Så står man der, og de bestemmer, om de vil sælge til dig eller ej. Gud, kan det være, de ikke vil? Det er sub-nazi. Bread Nazi. Men jeg ser en mand gå ned ad gaden med sin bolle i, og han kiggede betaget på den. Nej. Hvad tror du, han har købt? Jeg tror, han har købt en bolle. Skal vi gå derind, eller er det for dumt? Det er for dumt. Fordi vi skal stå i kø i 2 timer, det gider vi ikke. Ej, det er for varmt. Ved du hvad? Vi skal hjem i vores dejlige varme studie. Så står folk simpelthen i kø nu, kære lytter. Det, der sker, det er, at vi står og kigger... Der kommer! Det er pakken! Han har et brød. Ej. Han er helt vakler rundt, fordi han har stået i kø så mange timer. Han har jo sat dagen af til det her. Nej, det er ingen løgn. Han har taget barn før altså, men jeg tænker også på, hvor mange på Østerbro har sådan et liv, så de bare kan stå i bilen. Ja, men de er jo alle sammen på efterløn. Eller hvad hedder det, lever af renterne. Jeg troede simpelthen ikke, Anders, at på Østerbro, der boede mennesker, der havde tid til. Altså, jeg troede, det var sådan noget... Det kan også være, det er alle mulige, der har, synes, de har arbejdet nok. Jamen, jeg så flere unge mennesker. Det er sikkert nogen, der studerer. Ja, det kan jeg selvfølgelig godt. Nej, men der er altså også et par rigtige Østerbro-spældamer derovre. For der er modrigtige strik. Men jeg tør ikke sige noget om de der spældamer, fordi pludselig møder man dem jo på gaden. Vi bor jo mellem dem. Jamen, jeg har prøvet... Nu har jeg boet på Østerbro snart 20 år, ikke? Ja. Lidt on and off. Og Altså... Jeg har fået nedladende blikke fra hele... Har du? Gani-segmentet, du. De har været på nede... De er... Men de kommer gående der, ikke? Så, nu havde han kørt væk i sin Mercedes. Så han har altså kørt sin Mercedes herhen. På
parkeret den, stået 2 timer i kø for at få en bolle. Det fede er om søndagen, hvis man går herned og siger, jeg går lige til bageren. Så kommer man tilbage søndagen efter med brød. Og så er det en god undskyldning for ikke at se sin familie. Ved du, hvad man skulle gøre, Anders? Man skulle gå hen, stå i kø 2 timer, og så kom der ind og sige, der er ikke rigtig noget, jeg har lyst til at gå igen. Men hvor er vi henne, at der er kommet hype omkring en bager? Jeg er ikke i tvivl om, at jamen, det er jo, fordi den har været politikken. Er sikkert sindssygt godt. Og så og det er det jo. Det er der ikke i tvivl om, men det er jo... Jeg tror, altså, det er særlig godt. Altså, noget af det, jeg hader allermest, det er det der skide brød, man kan købe nede hos Emily's, eller hvad hedder det? Emily's. Ikke? Som er så surt, at det hiver i tandhalsene. Og det så, koster jo 50 kroner for præcis, det. Præcis, ikke? For et fucking fransk brød. Vil du køre ind i køen? Vil du lave sådan en... Nej. Ah, det synes jeg måske også lige er stramme. Nej, det er måske lige at stramme. Prøv at se. Prøv at se, hvor dumme I er. Ej, hvor er I dumme, mand. Det var da helt vildt. Det kan være, det er enormt godt brød. Jamen, men det er bare mere, I står i kø, i hvert fald i 20 minutter for at komme ind i en bager. Ja, og få en hindbærsnit. Ved du hvad, hvis ikke de sælger spældbrød derinde, så står verden ikke længere. Lad os køre ned i det trygge rammer hernede ved studiet. Ja, så kan vi sende Julie op efter en bold op. Ja, det er ikke engang løgn. Så sender vi Julie. Julie er jo vores nye... Ja, hvad kan vi kalde? Jamen, Julie er vel... Jeg ser Julie som første assistent. Ja, Julie er vores somi-ansvarlige. Ja. Vores... Nej. Der skal... Jeg hørte en skrav. Ja. Og en til. Ja, der røg lige 100.000 af gensalgsværdien. Det er ikke engang løgn, du. Det var den besparelse, jeg fik på bilen. Det er den. Nej, jeg har lige ridset kofang, eller... Nej, det var undersiden. Det, du gør, før du sælger den, det er, når du går forbi det hjørne med sælger eller køber, så fortæller du den vittighed. Og så er jeg proppet handskerummet med boller inden for Juno. Ja, så den bil sælger sig selv. Parkerer samme sted. Ja, selvfølgelig. Ja, præcis. Så siger du bare, den har du lavet. Kæft, mand. Jamen, det er lige her om hjørnet, jo. Jamen, kender du det nogle gange, når man begynder at hade så meget på noget? Ja. Så man alligevel... Men bare lur mig, om jeg ikke hænger der op lige om lidt alligevel. Ja, man kan jo lige smage, ikke? Man skal lige prøve. Men jeg tror, det er en god idé, at jeg tager det op inden af det her bliver sendt. Inden det her bliver udgivet. Jeg tror, du har ret. Og så kan du godt stå der med et lidt sådan smil. Og spille smart. Jeg ved noget, I ikke ved. Ja. Til gengæld, hvis jeg tager det op på tirsdag efter det er udkommet, så ved bæren, hvad der er i dig, som jeg ikke ved, hvad der er i dig. Oh, ja. Eller også kan du få den bare kastet gratis i nakken. Jeg håber på, at Juno hører det her og tænker, wow, jeg tror ikke, Juno har nogen problemer. Jeg tror ikke, Juno hører radio, de bager hele tiden. Men, ja, det er, nu skal vi heller ikke snakke mere om bagværk, jeg synes, Nej. Det er bare det underligt. Men jeg synes, det har været allerede, altså dagen er lige startet. Vi har hilst den sidste gang på prins Henrik. Ja, vi gav ham den ære, han fortjente. Ja. At han fik muligheden for at komme godt herfra. Ja, han er jo ikke kommet herfra endnu. Nej. Nu er vi ved at være ved studiet. Jeg skal lige fortælle noget, når vi kommer ind. Fordi, kære lytter, ja. Vi har en meget, meget, meget vigtig meddelelse, vi meget gerne vil give jer. Oh. Fordi der sker store ting den 1. marts. Det er rigtigt, ja. Og det skal vi lige ind. Det skal vi ind og sige. Bare lige varme. Hold lige fast, hvis du er ude og løbe en eller anden tur og høre det her som podcast. Ja. Så hæng lige på. Hæng på, fordi nu stikker det af. Det er rigtigt. Oh. Ej, hvor er det godt at komme ind i varmen. Åh, sindssygt, mand. Og sikke noget flot tøj, de har her. Jeg skal tisse rigtig meget, når jeg fryser. Hej. Hej. Jeg skal tisse rigtig meget, når jeg har været ude med en kuldeteknisk, som jeg har været her. Hej, vi er tilbage. Hej, vi er tilbage. Har I savnet os? Godt. Nej, hvor er det pænt af jer. Åh. Nej, mens vi har væk, så har Morten sat varm te op. Eller kaffe. Morten. Det er lidt underligt, fordi han var med op. Nej. På Østerbogade. Jamen, det er det, Morten også kan. Kære lytter og kære seere af Anders og Anders podcast, vi har en vigtig meddelelse. Den 1. marts... Stop, må jeg lige sidde ned inden? Nå, ja, undskyld. Så, nu er jeg ned. Den 1. marts ja. 2018. Det er lige om lidt. Da det i dag er den... Hvad blev vi enige om? I dag er det den 15. februar. Det er sådan, at vi den 1. marts optager et afsnit af Anders og Anders podcast på spillestedet Stars i Vordingborg. Jo, ja. Man kan gå ind lige nu på facebook.com/AndersAndersPodcast. Ja. Klikke på det fine link, der ligger derinde, hvor til man så kan købe, erhverve sig en billet. Mm. Billetten koster 50 kroner. Og det er ikke nogen penge, vi får. Og muligvis et gebyr oveni.
Men det er sådan, det hænger sammen. Ja. Det er sådan noget 20-25 kroner, det, tror jeg, billetnet tager. Så kommer vi derned, optager et afsnit. Du kan være med i afsnittet. Ja, og også, hvis du har spørgsmål, så, så kan vi svare. Send dem ind til os. Vi finder en god gæst at tage med, som kommer på aften. Måske flere gæster. Ja. Og så er det den første ud af flere steder, vi vil besøge rundt omkring i landet. I vores bestræbelse på at komme ud af København. Præcis. Fordi nu har vi set, hvad der sker herinde i Junobageriet. Mm. Og sådan videre, ikke? Og det er også en god mulighed for at finde kragtskort over Vordingborg og mig. Oh, ja. Og så derved finde ud af... Og har man sagt Vordingborg og lækker mad, så har man også sagt Barbettes. En af de bedste restauranter i hele landet ligger jo i Vordingborg. Er det rigtigt? Ja. Nå. Og det kunne da være skønt. Det er jo ikke ligesom med Juno, hvor man tænker, det er da idiotisk. Nej, Babettes, det er en god idé. Det er nemlig en god idé. Fordi den 1. marts vil vi måske gerne booke et bord til en 7-8 personer. Det tror jeg, vi har råd til. 21.30. Er det dyrt? Det er det sådan noget Michelin med? Nej, det er rimeligt, men det er dyrt. Ja. Det er meget dyrt. Men hvad er det sådan noget? Ja, det er sådan. Michelin-ish? Mærkeligt, du ikke har været der. Du har været på næste alle Michelin-restauranter i Danmark. Det er ikke Michelin-restaurant. Det burde det være. Nå, for søren. Nå jo. Så, 1. marts. I Vordingborg. Optager vi Anders og Anders podcast på Stars. Kig forbi. Ja. Gå ind på facebook.com. Skrås dig Anders og Anders podcast. Ja. Og køb din billet via linket inde på siden lige nu. Var det det, Anders? Jeg tror det. Jeg kan se, at prinsen er ankommet til Magdeburg. Ja. Han er foreløbig hjemme, kan man sige. To steder han formodentlig holdt af at bo. Ja. Frederiksborg Slot og Magdeburg Slot. Ja. Og så er der altså mulighed for at give ham det sidste kys. Ja, hvis man hører det her mandag, så kan man jo stadig mandag gå ned og hilse ned i Christiansborg Slotskirke, ja, hvor kisten står. Mandag den 19. Ja, februar. Ja, det er det her kommer ud. Ja, og den 20. skal han så bisættes. Den 20. skal han og bisættes. Det er privat. Ja, det er også færdigt. Vi kan kun sige, gå ind på Anders Anders Facebook-side, det har jeg lige nævnt. facebook.com/AndersAndersPodcast. Og på blogbuster.dk og se det hele som video podcast, ikke? Ja. Og folk, der ser det her nu, lige nu, altså ja, som videopodcast, kan nok sige, hvorfor står der julegaver inde i vores studie? Ja. Og det kan jeg sige, det er fordi, at vi skulle have holdt en julefrokost inden jul. Ja. Det nåede vi ikke af alle mulige årsager. Primært fordi, at Lars Løkke, han havde gang i noget finanslov, der og Sabolsen stod og sagde, vi får skatnedlæggelse, du har aldrig set så vilde. Det blev så en nedsættelse på nødder. Super. Det var det, der skete. Så vi nåede aldrig rigtig at holde julefrokost. Hvis du er nødelsker, så har det været lækker til. Det har været perfekt finansplov for nødelsker. Pistachio. Nødeallergikere er resten i hele verden. Ja, det er tit alligevel. Men Michael fra Copenhagen Poster. Michael, den søde mand, som har lavet vores logo. Ja, altså, han er vel også det, man kalder vores... huskunstner. Jamen, ikke bare huskunstner. Jeg vil kalde ham også vores, kan man sige, grafiske guru. Ja. Han har været så sød at give os gaver. Der er en kæmpe gave her. Og nede foran ligger der gaver til Anders Akker, Lars Løkke Rasmussen og til dig og mig. Ja. Som, og min revisor ikke mindst, som skulle have været en del af julefrokost-crewet. Ja. Men er den julefrokost aflyst, eller er den ikke bare udskudt? Altså, jeg ved ikke. Altså, vi ligger og opererer med en gave. Er du typen, der giver Lars Løkke en gave i disse tider? Ja, men så kunne man måske få et møde med ham jo. Ved du hvad? Vi kigger på det næste uge. Og så i næste uge skal vi huske, at vi åbner dem her. Ja. Og så er det en lille teaser. For ja, at vi har Lars Løkkes gave her. Måske åbner vi den. Måske er Lars Løkke her til at åbne den. Upsen. Tak fordi du sov og lyttede med. Tak fordi du sov. Nej, tak fordi du sov og lyttede med. Ah, tak fordi du sov og lyttede med. Og så husk lige at gå ind i iTunes og anmeld Anders og Anders podcast. Der er jo ikke særlig mange, der har gjort det. 2.100. Er det så mange? Ja. Jeg troede, der var 4 eller sådan noget. Nej. Men gå ind og gør det. Hvis du kun. Stop! Hvis du vil give 5 stjerner. Ja. Ellers... Hvis du giver 4, 3, 2, 1, fuck af. Anmeld noget andet. Anmeld noget andet. Men den grå side eller et eller andet. Et eller andet modprogrammeret, ja. 5 stjerner, klart, ellers holder du snitterne væk fra det der. Ja, og vi kan jo se, hvem der gør. Ja, det kan man nemlig. Vi har jo Henning til at finde det. Ved du hvad? Ved du hvad? Det er interessant. Vi skal først snakke om næste gang, uden der går for meget tjek i den. Så nu ringer min agent. Hvad hedder det? At iTunes er kommet med nyt statistikredskab, så man kan se de vildeste ting. Og hvad kan man det se? Det er ren Solange, eller hvad han hedder ham der? Solange? Wikipedia, Wikileaks. Melange? Ja, Vina Melange. Som har siddet på den kolumbianske... At 87% af dem, der lytter til vores podcast, Anders, de abonnerer på den. Er det godt? Det er da pisgodt, fordi så får de afsnittet direkte ind i telefonen. Men hvis du er blandt de 12-13%, som sidder derude
og ikke abonnere på Anders og Anders podcast i podcast-appen, hvis du er iTunes eller ja, Apple-bruger. Så gør det nu. Abonner, så får du afsnittet automatisk ind. Så vil du sige nu, jamen det er kun fordi, jeg har en 16 GB telefon, så jeg kan ikke have alle indholdet. Det er et godt argument. Det er et rigtig godt argument. Men så går du ind og sletter alt det andet, du har liggende i telefonen. Dit adressekartotek, skruer ned i mailsen og alt muligt, og så abonnerer du bare. Og også sige der, hvis man sender et billede som en sms, det fylder helvede. Få det væk, få det væk, få det væk. Og lad være med at lære billeder af familie og venner, og den lille, der lige er født. Der skal være podcast. Præcis. Tak for i dag. Farvel. Sagde du fuck af? Tak for i dag, og farvel. Så du sagde tak for i dag, fuck af. Tak for i dag, og fuck af. Det ville være meget arrogant at sige, når man lukker. Det ville være overrasket. Men også fordi, når man lige har lige bedt op og giver os gode anmeldelser. Tak for i dag, og så fuck af. Det synes jeg, det kunne være sådan en signaturting, du lavede fra nu af. Det er et nyt program. I stedet for... Er der en læse til stede? Tak for i dag, og fuck af. Det findes ikke, det program. Mine damer og herrer, velkommen til Tak for i dag, og fuck af. Tag godt imod. Hold af. Her kommer...